Opgaven her handler om metallerne i første hovedgruppe fra det periodiske system, altså lithium, natrium, kalium, rubidium og cesium. Og det de har til fælles er, at de alle sammen har en elektron i yderste skal. Her har vi første hovedgruppe, og det lille ettal her betyder, at der er en elektron i yderste skal, og totallet der betyder, at der er to elektroner i inderste skal. Og hvis vi går ned gennem gruppen, igen to i inderste, otte i anden skal og en i yderste. Og kalium, der er kommet en ekstra skal, nu er der 2, 8, 8 og en i den yderste. Og rubidium, igen en i den yderste, en i den yderste og en i den yderste. Og de her metaller, de er interesseret i at slippe af med den ene elektron i den yderste skal. Fordi hvis de gør det, så får de 8 elektroner i den næst yderste skal, og så opfylder de det, vi kalder oktetreglen. Altså 8 elektroner i yderste skal, det er fordelagtigt. Det giver lavere energi og gør metallerne mere stabile. Så de smider den yderste ene elektron, og når de gør det, så bliver de til en ion. Og en ion, den har en ladning. Den har altså et plus, sådan en metalion, der har smidt en elektron. Og de her ioner med plus på, ja, de kan indgå i nogle bindinger med nogle negative ioner, altså nogle minusioner. Så her for eksempel en Cl-ion. Og når vi skal sætte den sammen med en positiv Na+-ion, skal vi sørge for, at der er lige mange plusser og minuser. Så derfor nøjes vi med at tage en Na+ og en Cl- og skriver sammen i en formel på den her måde, NaCl. Det er lidt mere kompliceret med O2-. Det er en anden negativ ion, altså et grundstof, der har optaget to elektroner. Der skal vi igen sørge for, at der er lige mange plusser og minuser, når vi sætter den positive metalion sammen med den negative ion her. Så der kommer formlen til at hedde Li2O, fordi det lille total betyder, at vi skal have to styks Li+, for der er lige mange plusser og minuser i den her formel. Og det samme system skal du altså gentage ned igennem hovedgruppen her, både for O2- og for Cl-, når du skriver de her formler op.